ja. Julelys og julebag. Nissefis og velbag. En god historie og måske en cigar. Det kan du få hos Christian og far. 19. december. Goddag og velkommen indenfor til en julekalender, som i dag skriver den 19. Altså, i morgen, så er det den 20. Og så efter det, så er det, så er det den 21. Skal du lige have et cigar? Nå, det er den 20. Jeg er simpelthen gået hen og blevet træt. Det er fordi, jeg så lige inden vi lavede den her i originalen. Der er nogen, der hedder tuber. YouTube? Ja, jamen det er det, vi laver. Der er en sådan ung en, hun går ind for ikke rygning. Så vil jeg prøve det modsat. Nemlig rygning. Ja, men det er fuldstændig rigtigt. Jeg vil gå ind for rygning ind. Også ude, ikke? Nej, jo, ude må man godt ryge, men man skal ikke ryge ude om vinteren. Man skal ikke stå ude og ryge og blive forkølt. Ej, det var synd. Så det, vi skal fandme ryge ind, så længe vi kan. Ja. Jeg så en mand på 100. Han røg også ind. Han røg cigaret. Og så spurgte de ham, hvordan han kunne gøre holde så længe. Det er nummer 19, jeg ved. Så spurgte han, hvordan at han kunne... Altså, når han røg, man må ikke ryge, og så bliver man ikke så gammel, siger det inde i fjernsyn nogle gange, ikke? Ved du, hvad han sagde? Nej. Så sagde han, det er fordi, jeg ikke inhalerer. Sagde han det? Det var opskriften, ja. Det var opskriften. Masser af fed dansk mad, og så inhalerede han ikke. Heller ikke det danske mad. Jo, ja, det håber jeg. Det håber jeg da. Godt nok hiv i den cigaren her. Vi skal have i dag en 20 år gammel portvin. Jeg tog lidt kaffe. Ved du hvad jeg faktisk tror? Fordi der er gået lidt rod i den her kalender nu, fordi at hvis der er nogen, der køber sådan en kalender her, så må man ikke vende den sådan her. Den skal stå sådan. Det er godt. Ved du hvad jeg tror? Jeg tror, det er den her, der er lagt i den 24. Det gør. For den er med guldbånd og alt muligt. Nu rækker vi den. Så ser vi skål. Har du ikke mærke til, at den er faktisk ikke så... Nej, den er ikke mørk. Nej. Den der mørke fik. Der er skidt hul i, om der er gået 20 år. Og... Den er ikke bedre. Det er ikke det bedste et år. Det er brødvin i hvert fald. Ja, det er sgu. Jamen, det skulle have været koldt. Kold. Jamen, med det, så synes jeg, der gik en endnu en dag. Så vil det bare tilbage igen i morgen. I morgen? Så er det den 20. Ja. Så er 4 dage. Det her julekalenderen begynder at blive spændende. Er det? Ja. Det havde jeg godt sige. Har du fået nogen, der har ringet og spurgt om noget? Nej, telefonen har været helt stille. Det kan være, vi når det inden jul. Fuldløs. Nå. Vi ses i morgen. Det er en rigtig god aften. Og, ja, eller dag. Det kan jo være dag, når du siger det, ja.